Jeg har virkelig ikke altid vidst, hvilken slags læge jeg skulle være. I starten på studiet troede jeg, at jeg skulle være klinisk genetiker, fordi jeg synes, at alt det der med biokemi, DNA, arvelige sygdomme var virkelig spændende. Og jeg skrev faktisk også en bacheloropgave om genetisk udredning med mental retardering. Det med, at man ikke kunne helbrede størstedelen af sygdommene, det blev jeg bare så frustreret over. Så det fandt jeg altså ud af, at overhovedet ikke var noget for mig. Da jeg så kom lidt længere på studiet, fandt jeg ud af, at jeg bedre kunne lide fysiologien. Altså hvordan kroppens systemer virker. Både hjerte-lunge-fysiologi, men jeg var især vild med endokrinologi. Altså hvordan kroppens hormonsystemer virker. Jeg underviste faktisk medicinstuderende i mange år i endokrinologi og reproduktion. Det var et fag på 5. semester. Jeg tror sådan set stadigvæk, det er på Københavns Universitet. Og jeg skrev faktisk også et kompendium, som medicinstuderende kunne bruge til at læse til eksamen i endokrinologi og reproduktion. Men da jeg kom ud i klinik på kandidatdelen af studiet, fandt jeg ud af, at de lange patientforløb og endokrinologiske ambulatorier med medicinjusteringer ikke passede til mig. Jeg forskede ved siden af i klinisk biokemi og kvindelige kønshormoner, så efter min KBU, altså klinisk basisuddannelse, som er det første år efter studiet, så fik jeg en introduktionsstilling i klinisk biokemi og endte med at skrive en Ph.D. Men den rene forskningsvej og laboratorievej, det var simpelthen, det var bare ikke noget for mig. Jeg måtte have med patienter at gøre, så jeg tog en introduktionsstilling i gynækologi og obstetrik og troede, at det var den perfekte kombi af det hele. Men jo længere tid jeg var der, jo mere følte jeg, at jeg måske manglede den her fysiologi og de andre organsystemer, og hvordan de forskellige organsystemer arbejder sammen. Jeg var så tæt på at søge hoveduddannelse i gynækologi og obstetrik. Jeg tror faktisk allerede, at jeg var begyndt på ansøgningen, men jeg blev simpelthen nødt til at prøve noget andet. Det var der sådan en lille godt feeling, der sagde mig. Og heldigvis så var jeg så heldig så at få en introduktionsstilling i anestesi i sådan første gang, jeg søgte. Og det kan jeg bare prise mig lykkelig for, fordi det er jeg så glad for i dag. Og selvom min start i anestesien blev forstyrret lidt af en pandemi og en tvillingefødsel, så faldt jeg bare for det. Jeg kan anvende min viden om fysiologi, der er samtidig tempo og variation, og så føler jeg faktisk virkelig, at jeg gør en forskel for patienterne.